Altså nu kan man jo sige, at vi bad jo ikke om, at Vækster kontaktede os, men det gjorde de jo. Det har vi været glade for. Fordi efter vi havde en vedholdende herre, der hedder Nikolaj i røret, så lod vi os overbevise om at tage et fysisk møde. Og der blev vi overbevist første gang om, at det kunne noget, som de andre steder ikke kunne. Jamen, jeg hedder Carsten Rothberg, og jeg er medejer af Kloakservice KBH. Jeg hedder Patrick, og jeg er også medejer af Kloakservice KBH. Vi har været i gang i 4 til 5 år. Vi har været i gang 5 år. Vi har været i gang 5 år. Nå, 5 år. Samarbejdet med Patrick har været helt fantastisk fra start, og nu er det heldigvis ikke slut endnu. Vi er jævnligt i dialog både på mail og i telefonen, og jamen, han forstår at rette til de steder, hvor vi gerne vil have rettet til at komme med råd og vejledning. Og man må sige, at tingene har jo vist sig at fungere, som det er blevet sagt fra Væksters side fra start af. Vi har jo fulgt mange råd og vejledning fra deres side også. Det er svært at sætte et endeligt antal henvendelser om dagen, men jeg vil sige, at vi får nok på opkaldsiden får vi nok en 20-30 opkald. Ja. Og på hjemmesiden får vi nok mellem 5 og 15 henvendelser på en gennemsnitsdag. Jamen, vi har samarbejdet med Google Ads og SEO, og hvor både SEO'en og Google Ads-delen kører rigtig godt allerede. Altså, de har gjort rigtig meget. De har i hvert fald betydet, at vores kommenteringsrate er steget betydeligt. Vi har fået mange flere henvendelser. Vi har fået større gennemsigtighed. Hvad bliver vores penge brugt til? Og det i sig selv er jo en fordel, når man er selvstændig erhvervsdrivende. Det er bare med at komme ud over stepperne. Altså, vi har prøvet andre marketingsbureauer før, og vi er på den rigtige hylde nu. Så det er aldrig for sent at skifte.